Og armene, vil jeg sige. Ja. Og hælene. Rigtigt. Og du har pisken derude, kan hjælpe dig rigtigt. Super, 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 super. Og overgangsskridt igen. Så kan du slænge sig frem. Det er vigtigt, når du kommer fra tøl, at du lader hende flyde frem i skridt. Ja. Men den anden vej, der skal du også samle. Og der skal samles godt, så I kan hætte, for den har en masse af tøl-potentiale. Ja. Men den har også kæmpe krav. Og det er det, du skal lære at styre. At den ikke må gå med de her haser. Lige tølen lige nu. Ja, de skal ind under. Ja. Benene. Kortene igen. Kortene. Albuerne, vil jeg sige. Op, op. Og op med armene. Spænde. Sådan, benene ned. Du så går ikke i gang endnu. Den er ikke klar. Hun skrider stadigvæk alt for stor. Kortene. Ja, ja, ja. Så er hun klar. Læg på lidt i sadlen med benene. Og kæppen. Og kæp på. Rigtigt. Der. Fin holdning der. Altså der skal hun gå, ikke? Super, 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 super. Også selvom hun går skævt. Overgang. Skridt fra. Ja. Og vær lige nu ligeglad, når hun kigger ud. Ja. Det, der er vigtigt her, det er spændstigheden i hesten. Og så pas for Guds skyld på din hæle, når du korten skridten. Det skal komme på dit sæde. Det skal ikke komme, fordi du trækker hælene op bagom. Det er lige nu, men nu glemmer jeg alt om det, fordi det er jo det, jeg gerne vil have lige nu rundt om mine pætte. Ja, det glemmer du alt om lige nu. Det vil jeg også snakke om, før det er ikke så vigtigt. Ja. Skal hun skifte volde? Ja, prøv at skifte bolden. Når du kommer herop på den her kort, så begynder du at korte med skridt. Og så satser du på, at du er klar herovre på den her lange side til at sætte tø. Kortene, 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 kortene. Mere, Heidi. Sådan. Så er du klar. Og hælene. Ikke sidde og hive sådan i indvendig tøjle. Ja, det er blevet... Flot form. Ja, okay. Ja, skift lige pisken igen. Normalt ved man jo med den indvendig, men når der er sådan en åben side der, så kan man så lige... Rigtig, rigtig flot det her. Du starter igen samme sted. Samme procedure. Det her det er noget, hun skal indlære stille og roligt. Og albuerne og hænderne på dig også. Og hælene. Benene frem. De skal ikke bede om lysken. Og kortene. Vente. Ja. Vente. Vente. Jeg kan godt mærke, at hun er ved at... Sådan. Og kom. Rigtigt. Det er. Super. Og over.